Shadis, du skal vælge en kiste. Okay, Spy, det må blive den her. Okay. Hvad har du fået for en potion? Du skal drikke potionen. Og så skal vi kæmpe. Okay, er du klar? Og tag dit gear på, Shadis. Kom her, Shadis. Spy, du har ingen chance. Vent, der er en fan, der joiner serveren. Der er Adrian Mellem at joiner serveren. Det var ikke en del af planen. Kom her, Shadis. Okay, hvor lang tid er den her potion på? Kan vi eventuelt bare vente til den at løbe ud eller sådan noget? Jamen, Spy, halvanden time nu. Nå, halvanden time nu, godt nok. Men nu hvis jeg bare står og slår? Hvad hvis jeg bare står og slår? Jeg føler, du skal komme til mig. Det er lidt bedre. Jeg bliver nødt til at spise. Nej! Yeah!